Nej, hvor det kørt. Taberen af sådan en drabelig kamp bliver udstødt af flokken. Jagten på vand fylder meget for dyrene på sletterne, og selv når der er meget vand, kan det være livsfarligt at prøve at få noget at drikke. Planteæderne kommer til vandhullerne for at drikke, men kødæderne kommer for at spise. Kig væk! Alle kig væk! Jeg får ud af det. Må se. Floderne er sand.